Hi. Wie auch sei. Det er en stor krammer. Hvad var det her for en test? En kæmpe krammer, så snadede vi. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. For you. Ski home med den på morgen. That's you. Det kunne vi ikke styre, det der frihed under ansvar der.